Jeg vil bare lige byde jer velkommen til AI Day 2025. Jamen, Margrethe, Nu er det blevet hyggeligt jo. Margrethe, vi har inviteret dig, fordi du er egentlig dansker, der sådan ved absolut mest omkring AI, tech, og har siddet inden for det her område i rigtig mange år. Altså, der ligger enorme muligheder for at øge produktiviteten. I øjeblikket sker der jo det, at nogle de bliver aktivt dummere. Man skal bruge AI, kunstig intelligens, machine learning, alt det der, fact of life, det kommer til at ændre alting, vi gør. Og det er jo derfor, det er et dannelsesprojekt. Og hvis ikke man er kritisk tænkende, så har man ingen sans for kildekritik. Man ved ikke, hvornår man bliver manipuleret. Det er nemlig sådan, Margrethe, at vi har lavet en strikkeopskrift til dig Ja, i et AI-program. okay. Og det betyder, at vi har lavet sådan en... Nej. her. Har været igennem nogle gange, så skrevet en klassisk nordisk spiller med et moderne twist. Designet er inspireret af Margrethe Vestagers rolige, elegante stil.